Du har spist sundt hele dagen, og så spiser du aftensmad klokken 21, og spørger dig selv, hvorfor mavefettet ikke forsvinder. Det handler ikke om, hvad du spiser. Det handler om, hvornår du spiser det, og timing er den biologiske variabel, som ingen fortæller dig om. OG-videnskaben har nu kortlagt præcist, hvad der sker inde i din krop time for time efter dit aftensmåltid, og resultaterne forklarer alt. De fleste mennesker tror, at fedtforbrænding handler om, hvad de spiser til aftensmad, om det er sundt nok, om det er for mange kalorier, om kulhydraterne er det rigtige. Men den biologiske variabel, der faktisk afgør om din krop forbrænder eller lagrer fedt om natten, er ikke hvad du spiser. Det er hvornår du spiser det i forhold til dit biologiske ur. Din krop kører på et præcist biologisk ur, det cirkadiane system, som over 200.000 år har programmet din organer til at arbejde i bestemte vinduer og hvile i andre. Din lever er det centrale organ i dette system, og den har sin egen interne ur, den hepatiske oscillator, der styrer præcis hvornår leveren er i metabolisk behandlingstilstand og hvornår den er i reparationstilstand. Forskning fra Salk Institute viste, at det samme måltid spist klokken 18 versus klokken 21 producerede dramatisk forskellige metaboliske resultater, selv med identisk kalorieantal og identisk makronæringsstofprofil. Her er det skjulte biologiske problem. Efter klokken 19 til 20 begyndte din levers enzymproduktion at falde med op til 40%, bugspytkirtlens funktion reduceres, og din insulinfølsomhed falder markant. Det betyder, at det præcis samme måltid, samme ingredienser, samme mængde skaber et 40% højere insulinrespons om aftenen, end om morgenen, og insulin er, som vi har lært, den biologiske kontakt for fedtlagring. Og dit næste overraskede forskere. For da der undersøgte, hvad der sker med fedtforbrændingen om natten, fandt de, at kroppen kunne skifte til ægte fedtforbrænding efter insulin er faldet til biologisk baseline. Det vil sige, spiser du klokken 21, er insulin stadig forhøjet klokken 23 til 24, og din krop begyndte ikke at forbrænde fedt effektivt før langt inde i natten, eller slet ikke. Sammenlign det med en person, der spiser klokken 18, insulin er faldet til baseline, allerede klokken 23, og kroppen har 6-7 timers uafbrudt fedtforbrænding resten af natten. Men her er det virkelig interessant. Det handler ikke blot om fedtforbrænding, men om væksthormonets funktion. Og dette er det punkt, der forbinder aftensmåltidspunktet direkte med din restitution, din hjernefunktion og din aldring. Din krop frigiver op til 70% af sin daglige væksthormonproduktion i det første dybe søvnvindue, det første 90 minutter af natten, og dette vindue åbner kun, når insulin er faldet til baseline. Spiser du sundt, og insulin er stadig forhøjet. I dit første dybe søvnvindue forsvinder denne væksthormonpuls fuldstændig, og den kan ikke genskabes resten af natten. Det er grunden til, at mange mennesker vågner stive, ammer og mentalt tunge. Ikke fordi de sover for lidt, men fordi de sover på de forkerte tidspunkt i forhold til deres seneste måltid. Lad os nu gå dybere ind i den hepatiske oscillator og forstå præcis, hvorfor leveren ikke kan behandle aftensmaden med samme effektivitet som morgenmaden. Din lever producerer GAL4 og BMAL1 til cirkadian transcriptionsfaktorer, der koordinerer enzymsyntesen med tidssignal fra lys- og fotoindtagelse, og begge begynder at nedreguleres i takt med at mørket falder på. De praktiske resultater, at en portion ris spist klokken 18 forbrændes effektivt og bidrager til energiproduktion, mens den samme portion ris spist klokken 20. Men der er et problem med den klassiske anbefaling om ikke at spise efter 18, og det er, at de fleste mennesker biologisk ikke er klar til at spise aftensmad klokken 17 til 18, på grund af arbejde og sociale forpligtelser. Den biologiske løsning er ikke rigid tidsstyring, det er en forståelse af, hvad du spiser til det senere aftensmåltid, for du ikke alle fødevarer triggerer den samme insulinrespons ved samme tidspunkt. Kulhydrater og sukker, sendt om aftenen, er de primære insulindriver. En portion pasta klokken 21 skaber et insulinrespons, der varer 3-4 timer og blokerer fedtforbrændingen gennem hele det kritiske nattevindue. Protein og fedt sendt om aftenen er derimod det biologisk korrekte makronæringsstoffer, der triggerer minimalt insulin, understøtter væksthormonpulsen
og giver kroppen aminosyre til nattetidens cellereparation. Og det næste overraskede forskerne, da det målte insulinrespons på identisk proteinindtag, taget ved X10 versus 2020, fandt der kun en marginal forskel, fordi protein er langt mindre tidsfølsomt end kulhydrater. Det betyder, at du sagtens kan spise sent om aftenen, men du skal spise det rigtige, og du skal forstå, hvad der sker biologisk i de efterfølgende timer. Lad os nu kortlægge den præcise biologiske kaskade, der sker time for time, efter du spiser dit aftensmåltid klokken 21 med kulhydrater og se, hvad du faktisk sætter i gang. Time 1, insulin, og for sit højeste, blodsukker er forhøjet, og LPL-enzymet er aktiveret som fedtlageringskontakt, der tager energi fra dit aftensmåltid og låser den direkte ind i fedtcellerne. Time 2. Insulin begynder langsomt at falde, men er stadig over fedtforbrændingstærsklen, og kroppen er hverken i lagringstilstand eller i fedtforbrændingstilstand, men i en metabolisk overgangsfase. Time 3. Insulin nærmer sig baseline for de fleste, men er stadig forhøjet for dem med insulinresistance. Og det er her tidsforskellen mellem en insulinfølsom og en insulinresistent person begynder at have dramatiske konsekvenser for fedtforbrændingen. Men er det virkelig interessant, siden madindtagelse forværrer aktivt insulinresistance over tid, fordi kronisk aftensinsulinstimulering tykner receptorerne og gør dem progressivt mindre følsomme. Dette skaber en negativ biologisk spiral. Jo mere insulinresistent du bliver, desto længere tager det insulin at falde til baseline om natten, og desto kortere bliver det effektive fedtforbrændingsvindue. Den gode nyhed er, at denne spiral kan brydes, og den bryder du ikke med viljestyrke, men med en præcis biologisk protokol, der begynder med at forstå dit eget måltidsstimønster. Det første og vigtigste skridt er at kortlægge dit nuværende måltidsstimønster med præcision. Du registrerer fornår dit første og sidste bit af dagen, er i 7 på hinanden følgende dage. De fleste mennesker, der laver denne øvelse, opdager, at deres reelle spisevindue er 14 til 16 timer, og at det utilsigtet holder insulin forhøjet størstedelen af den følgende dag og ind i natten. Protokollens andet skridt er at komprimere det spisevindue gradvist, ikke dramatisk fra dag 1, men med 30 til 45 minutter per uge over 4 til 6 uger. Det tredje skridt er at identificere hvilke fødevarer du spiser sent, og strategisk erstatte kulhydraterne i dit sene aftensmåltid med protein og fedt, mens du holder samme samlede kalorietal. Det fjerde skridt er en post-måltids gåtur. 10-15 minutters rolig gang umiddelbart efter aftensmaden aktiverer GLUT4-transport og fjerner glukose fra blodbanen uden insulin. En 2018 undersøgelse fra George Washington University viste, at 3 korte gåture på 15 minutter efter her daglige måltid reducerede blodsukkerpigerne med 12% mere end en lang gåtur om morgenen. Det femte og mest oversatte skridt er lystransitionen, at dæmpe lysene og lægge skærme væk 2 timer inden sengetid, fordi blot lys holder insulin marginalt forhøjet via kortisolstimuleringsvejen. Men der er et problem med disse 5 skridt. Mange mennesker finder det let at forstå biologien, men svært at implementere ændringerne konsekvent i en travl hverdag med familie, arbejde og sociale forpligtelser. Den biologiske løsning her er at prioritere et skridt ad gangen, ikke alle 5 simultant, og starte med det skridt, der har den højeste biologiske effekt for din specifikke situation. For de fleste mennesker er den post-måltids gåtur det hurtigste og mest biologisk effektive. Første skridt, det kræver ingen planlægning af hvad du spiser, ingen ændring af hvornår du spiser, blot 10 minutter bevægelse efter det seneste måltid. Og det næste overraskede forskerne de fandt, at den post-måltids gåtur reducerede aftensinsulinspiket med op til 25%, og at dette alene forlænger det effektive natlige fedtforbrændingsvindue med gennemsnitlig 90 minutter. 90 minutters mere fedtforbrænding om natten, uden at ændre hvad du spiser, uden at ændre hvornår du spiser, blot ved at gå en tur efter aftensmaden. Det næste mest effektive skridt er at erstatte kulhydraterne i dit sene aftensmåltid med protein og fedt, og her er det mest praktiske eksemplar, der passer ind i et normalt dansk hverdagsliv. Du behøver ikke spise forskelligt fra din familie. Du behøver blot at justere din portion, spise proteinlen først og reducere kulhydratdelen om aftenen, mens du beholder samme smagsprofil. Her kan du
forventer at mærke og fornøje de første 3 til 5 dage efter implementering oplever de fleste en mere restful søvn og en markant reduktion i den tunge morgentungsindikat. Fra uge til begynde de fleste oplever mindre eftermiddagsenergi, fordi den forbedrede natterestitution via væksthormonvinduet giver mere stabil biologisk energi gennem hele den efterfølgende dag. Fra uge 3 til 4 rapporter mange en synlig reduktion i mavefettet, ikke fordi de har spist mindre, men fordi kroppen nu har 6-7 timers, uafbrudt adgang til fedtreserven om natten. Men her er det virkelig interessant. De langsigtede konsekvenser af kronisk sen madindtagelse rækker langt ud over. Fedtforbrænding og berører direkte din kardiovaskulære sundhed og din risiko for type 2 diabetes. Et studie publiceret i Journal of the American Heart Association viste, at sen madindtagelse, uanset hvad det spises, var forbundet med 13% og et risiko for hjertesygdom efter kontrol for alle kendte konfounder. Mekanismen er den kroniske aftens insulinstimulering, der over tid fremmer endotelcelleskade i blodkarren og skaber de inflammatoriske betingelser, der er direkte involveret i areforkalkning. Dette er ikke ment som en skræmmetaktik, det er ment som en biologisk forståelse. Det giver dig præcis den information, du har brug for at træffe informerede valg om dine madvaner. Din krop har ikke brug for dig til at perfektionere din kost. Den har brug for dig til at forstå dens biologiske timing, og give den de vinduer, den er designet til at arbejde i. Den simpel opsummering af dette, spiser du sent om aftenen og tidlig om morgenen, har din krop kun et lille vindue til fedtforbrænding, væksthormon og cellereparation, og det kompromitterer alt. Men spiser du de senest måltid 3 timer inden sengetid og venter med morgenmaden til du er naturligt sulten, giver du kroppen 6-8 timers fuldt biologisk aktive reparationsvindue. Det kræver ikke en diet, det kræver ikke et supplement, det kræver ikke en app, det kræver kun en forståelse af det biologiske vinduer, din krop allerede er designet til at arbejde i. Standard kostråd har i årtier fokuseret næsten udelukkende på hvad du spiser og ignoreret fuldstændigt for når du spiser det, på trods af at timing ifølge den seneste forskning er mindst lige så vigtig. Kronobiologi videnskaben om biologiske tidsmønstre er nu et af de hurtigst voksende felter inden for medicensforskning, og de resultater der akkumuleres ændrer fundamentalt vores forståelse af ernæring. Dette er ikke en ny trend. Dette er en gammel biologisk sandhed. Vi endelig har instrumenterne til at måle og dokumentere med den nødvendige præcision. Du har nu de biologiske mekanismer på plads, den hepatiske oscillator, insulinfølsomhedens cirkadiane rytme, væksthormonets afhængighed af insulin baseline, og GLUT4-transportens post-måltidsaktivering. Og du har den praktiske protokol. Kortlæg dit spisevindue, komprimer det gradvist. Byt kulhydraterne ud om aftenen, tag din post-aftensmatsgårtur og dæmp lysene. 2 timer inden sengetid. Din krop ved hvad den skal gøre. Den har vidst det i 200.000 år, og den venter blot på at give den de tidsmæssige betingelser. Den er programmet til at trives i, og godt det starter ikke næste mandag. Det starter ikke for næste måned. Det starter med dit næste aftensmåltid og din gåtur. Du tager umiddelbart efter. Hvis dette resonerer med dig, abonner på Krop Kode og del denne video med nogen der spiser sundt, men stadig ikke ser resultaten, fordi timingen aldrig er blevet forklaret dem. Her Hos Krop Kode. Nedbryder vi den præcise videnskab bag biologiske timing, hormoner og metabolisme i et sprog, alle kan forstå og anvende fra dag 1. Sæt tommelfingeren op, kommenter natten for hvad klokken er, når du normalt spiser aftensmad, og del det med nogen der spiser sundt, men stadig kæmper, men mavefedt. Timing er ikke en bonusvariabel i ernæringsvidenskaben, det er en primær biologisk variabel, og nu ved du præcis hvordan du bruger den. Og om du spiser klokken 19 eller klokken 20 i aften, tag gå turen bagefter. Byt kulhydraterne ud med protein, og lad din biologi gøre resten, mens du sover. Nu har du koden, timing, sammensætning, bevægelse og lys, i den rækkefølge, der passer din hverdag. Og husk, det handler ikke om at perfektionere dit aftensmåltid, det handler om at forstå det biologiske vindue, du giver din krop til at gøre det. Den er designet til. Din krop har ventet på dette signal i årevis.
Og i aften giver du den det. Og giv dit bedste ved biologisk timing som redskab. Det koster ingenting. Det kræver ingen specielle ingredienser. Og det kan du begynde at implementere ved dit næste måltid. Krop Kode, hvor kroppen møder rigtig videnskab, og videnskaben møder dit hverdagsliv.